og et andet perspektiv på det der med parforhold og relationer i det hele taget og healing af sig selv som menneske, det er, at det er helt vildt dejligt at brænde for noget. Hvad brænder du for? Altså, hvad er du passioneret omkring? Prøv at høre her. Jeg vil rigtig gerne dele personligt, fordi det føler jeg altid virker bedst. Det der med at læse det i en bog om en teori, det er sådan lidt langt væk. Så jeg stoler på, at det er i orden mellem dig og mig, at jeg deler her. Fordi min passion, bare så du føler frekvensen af, hvad vil det sige at være passioneret, som jeg kender det, det er, jeg elsker at føle følelsen af, at jeg er en sjæl på rejse i den her krop. Og at jeg elsker at opdage nyt omkring, hvordan jeg kan forholde mig endnu mere positivt og let til alt, hvad der foregår. Og jeg er fuldstændig virkelig optaget af at lege med fysiske elementer, sådan som de her fletninger. Jeg synes, stof er fantastisk. Jeg synes, det er simpelthen så fedt, at man kan tage noget og blande det med hinanden, og så får det en helt anden feeling til sig. Gamle stofrester, som pludselig får et nyt liv, og som pludselig får en energi til sig, bare fordi jeg har siddet og flettet i en bestemt stemning. Jeg brænder for fletninger. Jeg brænder for at udtrykke mig kreativt. Jeg brænder for at hjælpe andre folk. Ikke fordi jeg vil pådute andre folk nogen sandhed, men simpelthen fordi jeg kan mærke, at den måde, jeg har fundet ud af at relatere til ting på i mit liv, jamen det er ud fra sådan en følelse af, at jeg er virkelig nødt til bare at være mig selv. Og du er nødt til at være dig selv. Og den passionerede tilstand, jeg snakker om her, det er at være passioneret om at være mig. Og det er at være passioneret om mig selv. Det er at være passioneret af at elske mig selv. I det udtryk, jeg er, i det eksempel, jeg er af menneske. Men den eneste måde, jeg kan være passioneret på omkring mig selv og elske mig selv, det er altså, når jeg ikke udtrykker egoistisk opførsel. Og det er ligesom det, jeg har fundet ud af, at det er jeg så nødt til at arbejde rigtig meget med og tilgive, når jeg kommer til at gøre det. Og jeg håber ikke, jeg virker som alt for selvoptaget. Men det er sådan en fin balance, det der med at være selvoptaget og fokuseret på sig selv, og så have en høj integritet med sig selv og vide, og det er jo sådan, jeg så føler, at jeg har det. Jeg håber, at det bliver opfattet sådan, at jeg bare ved med mig selv, at jeg repræsenterer en kvindelig udgave af at være menneske, som tør udtrykke mig, og som tør at sætte nogle grænser, og som tør at tage kampen op, og ikke er bange for noget. Jeg føler mig frygtløs modig, og jeg har mine issues, men jeg er passioneret omkring at lære mig selv at kende. Jeg er passioneret af at være ude i naturen. Jeg føler mig lykkelig, når jeg spiller på instrumenter, når jeg sidder og synger, specielt sammen med andre. Jeg er passioneret omkring at få en energi op at køre i en gruppe. Fordi at jeg elsker, når man deler kærlighed og mærker kærlighed imellem mennesker. Hvor at det er okay at mærke en masse kærlighed og en masse samhørighed uden forventning. Hvor det bare bliver delt. Men noget jeg elsker mere ved det, end bare at det sker, det er, når man lige har bevidsthed på, at det sker. Og tør sige det. Og tør sige, at man deler noget. Tør sætte ord på det, det gør det mere virkeligt, det gør det mere healende for mig, når der bliver udtrykt, når oplevelsen bliver italesat. Det kan blive for meget, hvis det bliver dissekeret for meget ned, og det har jeg sikkert også haft tendens til at gøre, men jeg elsker bare, at det kan blive følt, og der er nogle gange ord er fantastiske. Så min rejse igennem arbejde med mig selv og lave healing og behandling, personlig vejledning, det er at komme fra ikke at have nogen ord og kun have nogle ord på engelsk og nogle følelsesmæssige måder at relatere til ting på og være meget sådan meditativ i min måde at opleve livet på, og så til at turde at komme ud med det og dele det og risikere at blive misforstået, men at tage udfordringen op og dele hvad jeg oplever. Og må du please inspirere nogen til at turde at kigge på sig selv med lidt kritiske øjne og vide, at den, der kigger,
med kritiske øjne, som er dig inde i dig selv, elsker dig selv, og du kigger, fordi din motivation er at rydde lidt op, så du får det et renere hjem inde i dig selv, i din krop.